Søren Møller. Tusind tak. Ja, for 16 år siden, der var der nogle meget modige politikere og en modig mand, der hedder Helge Meinhardt, som besluttede sig for, at vi skal da lave en elitær uddannelsesinstitution på scenekunstområdet i Fredericia. Det er da oplagt. Det var der ikke ret mange i Danmark, der synes, at det var på et tidspunkt, så der var rigtig meget modvind. Men de lokale politikere og byen, som så stod bag det her projekt, også når der var modvind på cykelstien. Og det er, når man fra en provinsby forsøger at skabe et nationalt etært projekt. Det lykkedes med Lykkeakademiet. Dengang var visionen, at den skulle statsliggøres. Det er staten, der skal overtage den her uddannelse. Det er lykkedes sidste år, der fusionerede Lykkeakademiet i Fredericia med den danske scenekunstskole. Alle skuespillere uddannelsen i Danmark er fusioneret og er blevet en stor institution, og en af dem ligger altså i Fredericia og er specialiseret i musical. Den anden institution, der ligger i Fredericia, det er Fredericia Teater. Fredericia Teater er også specialiseret i at lave musicals. Ikke i at lave musicals, som andre har lavet før, men at lave nye musicals. Vi spiller nemlig kun musicals, der ikke er produceret før. Og hvorfor det? Jamen det gør vi fordi, at da jeg tiltrådte som chef på teateret for stort 6 år siden, der var jeg simpelthen træt af, at det var de samme forestillinger, der blev produceret igen og igen og igen og igen. Det var Summer Music, det var Grease, det var Chess, det var Lisa Arbe. Hvis det fortsatte ud af et spor, ud af et spor, så ville teateret som sådan jo ende som en museumsinstitution, hvor vi gik ind på noget, ind og så noget, der var engang. Og det er ikke at udnytte sit fulde potentiale som teater. Det teateret kan, som er helt særligt, det er, at det er 3D. Det er faktisk, vi behøver ikke engang tage bedre på, for det er 3D, det er 3D. Det er til stede lige nu her. Men hvis det ikke samtidig er en del af det omkringliggende samfund, og spiller ind i den samtid, vi er i, så giver det ikke rigtig mening. Det kastede vi os ud i det projekt, vi ville lave musical, som var nutidigt, som kommenterer på sin nutid, som er en del af sin nutid. Allerede tilbage i 2007, der tog jeg initiativ til at skabe en musical brugekasse, som hedder Uterus. Det betyder livord, og det er helt vildt. Det er nemlig et trygt miljø, hvor vi kan udvikle nye forestillinger. Det gjorde jeg fordi, at der var ikke nogen steder, hvor jeg kunne gå hen, hvis man havde nye værker, sådan som komponist eller tekstforfatter, havde en god idé, man gik rundt med, så kunne man gå til en teaterchef, som jeg er i dag, og sige, kunne I ikke tænke jer at bruge 10, 15, 20 millioner på at realisere det her? Og det, der er svaret meget for nej. Det vi gør i Ustrus, det er, at vi tager alle børnesygdomme. En af de tidlige idéer, jeg fik, det var, at jeg kunne godt tænke mig at lave en musical, en rock musical for drenge i alderen 7-13 år. Det er nogle af dem, vi ved i senere hen i livet, når man går i min alder og op efter, har meget, meget svært ved at trække ind i teateret. Så derfor det her med at lave en musical for drenge ville være meget oplagt. Jeg ringede til Disney og præsenterede en idé om, at vi skulle lave rockmusicalen Phineas and Ferb. Jeg ved ikke, om I kender den, men det kører som regel i Disney Show for i aften. To knægte, der bruger deres sommerferie på at finde på noget fuldstændig venligt hver eneste dag, og deres store søstre prøver på at boste dem i det her mærkelige projekt, de har gang i. Det er den samme dramaturgi hver eneste afsnit. Disney synes, at det var en vanvittig god idé og sagde nej. Og så lagde jeg røget på og sagde, okay, det var det, og jeg fortsatte ud af spor og tænkte ikke mere over det. I 2011, der gik vi så i gang, og der var jeg i mellemtiden blevet chef på Fredericia Teater, og vi var i gang med at producere en dukkeforestilling, en politisk ukorrekt dukkeforestilling, som hedder New Hue. I den forbindelse, der var vi i en tidsskrift i New York. I New York, når man går i teater på Broadway, så får man udleveret sådan en lille affem-agtig ting, der hedder Playbill. De har også en online-site, der hedder playbill.com. Og på playbill.com, der var der en artikel om, at i Danmark, Fredericia, der er der et nyt teater, som kunne producere nye forestillinger, og som har fokus på samarbejde med livskategori og talentudvikling, og som udvikler nye forestillinger. Og dagen efter, så ringer telefonen fra København, Disney, der siger, de har ringet fra New York, de vil gerne tale dig.
Så sagde jeg, at jeg også gerne til med det. Så talte vi sammen i Jesus København og havde telefonmøde med Disney New York. Og det her telefonmøde, det varede næsten en halv time. Der var ikke nogen dagsorden. Jeg vidste ikke, hvorfor vi havde det her møde. Men vi talte, om talentudvikling. Vi talte om, hvorfor laver vi teater, hvordan producerer vi teater, om alle de grundlæggende værdier i det her teater. Disney, efter de her 50 minutter, så siger de sådan meget overraskende til mig, jamen, vi har holdt øje med jer siden i sin tid, da I præsenterede den her idé, har I været på vores radar. Og nu så vi den der artikel i går, så tænkte vi, nu er tidspunktet kommet til, at vi tager fat i jer igen. Kunne I ikke tænke jer, at producere Europa-premieren på Aladdin? Og så siger jeg sådan, jo, det kunne vi godt tænke os. De havde udvalgt fem steder i verden. Fem steder i verden. Tre af dem i USA, et i Manila og Fredericia. Senere hen på Columbia også med, så det ender, så kan være seks steder, som producerede Aladdin, inden Aladdin kom på Broadway. De har opdaget, at vi har specialiseret os i at udvikle forestillinger. I at kigge på, hvordan, hvad er børnesygdommen, hvor kan vi tage fat i det. Og kunne se, at vi ligger langt væk, for Fredericia ligger langt væk fra New York-pressen, men vi kan se, at de producerer på et rigtig godt niveau. Så det vil vi gerne prøve af. De blev rigtig, rigtig glade for den land, vi fik lavet. Det gjorde vi i øvrigt også. Jeg smed ind nogle tal på banen. Inden af landet, og da jeg tiltrådte som chef i sin tid, der var den bedst sælgende musical teaterforestilling i Fredericia nogensinde. Chess tilbage i 2001, tror jeg, eller 2000. 18.000 solgte billetter. Det var den absolutte rekord, der var dobbelt så mange som den næstbedst sælgende. Vi endte med at sælge 106.000 billetter til Aladdin. Jeg gik inden vi vidste, at det ville blive slutresultatet ud af sagde, jeg tror, vi kommer til at sælge 30.000 billetter til Aladdin. Og folk troede, jeg var blinde med Aladdin. Men vi solgte alene 45.000, godt 45.000 billetter i Fredericia. Og pludselig så bliver det jo til noget, som har impact på alt muligt andet. End bare lige det, at lave teater. Som vi selv har fået ind på herinde, så blev restauranterne pludselig meget glade for, at der var noget friske teater. Det er ikke aftaget siden hotellerne i sådan. Vi havde ikke hjemme succes, og vi flyttede til Operaen i København, hvor vi som det første teater nogensinde producerede om sommeren. Alle sagde til mig, det kan ikke lade sig gøre. Man kan ikke sælge billetter til teater i København om sommeren, hvis ikke det lige gøres. Det kan ikke lade sig gøre. Vi solgte jo så en mange over 60.000 billetter den sommer, næsten lige så meget som Operaen selv havde kommet sæson sammen. Det var vi veldig, veldig glade for, og det var de også. Efterfølgende så blev vi enige om, at det var oplagt, Disney var meget, meget glade for vores produktion, men det var selvfølgelig oplagt at kaste os over noget, som havde et dansk forlæg, nemlig Den Lille Havfru, som vi producerede i en meget anderledes udgave end den, der var for. Det er samme manuskript, samme natur, men de ønskede at bringe noget af poesien tilbage i det værk, som i sin oprindelse er dansk. Dog med noget af en beslutning i det studerende. Det måtte vi leve med, men vi kunne få lov til at hive rigtig mange andre ting og mange andre parametre. Og havde en lige så stor succes med den, vi solgte 104.000 billetter, henholdsvis Operaen og Fredericia. Og så ventede alle jo på, nu kommer de og siger noget om, hvilken Disney-forestilling vi så skulle spille. Der var så, at jeg tænkte, au, nu er vi blevet til Disney-teater. Danmarks Disney-teater nummer 1, det går vel stadig er det. Men vi er nødt til at komme ud af det hjørne, hvor vi kun producerer Disney. Hvor folk forbinder os med Disney og kun Disney. Så da jeg stillede mig op for lige godt et år siden og sagde, vi skal spille næste års store forestilling, det bliver Shibidua, The Musical, der var der faktisk helt stille. Helt tavs. Det var der også en personalgruppe, der præsenterede. Og rigtig mange kom til mig og sagde, au. Og jeg sagde, nej, det er dansk kulturarv, det er vores allesammen. Vi kan lave en fantastisk forestilling. Det er bare vigtigt, at når vi laver den forestilling, at vi så ikke laver endnu en teaterkoncert, hvor vi bare spiller numrene og
bruger det som undskyldning for at spille Shibuya, men laver en historie, som vi kan forholde os til, som er original, og som det virker som om, at nummerne er skrevet til. Det er også det ene ambitiøst at gøre på et år. Normalt så tager en udviklingsproces til 5 år, så vi havde turbo på, kan man næsten sige sig selv. Men det lykkedes over alle forventninger, og vi står med en succes, som vi slet ikke turde have drømt om dengang. Vi stillede selv på det, at vi ville ramme det samme som, at vi kunne præstere det samme som, Disney. Resultaterne lå før, men i det øjeblik har vi solgt 165.000 billetter til Shibuya Musical i denne sæson. Og det er sæsonens mest sete forestilling i Danmark overhovedet. Fredericia Teater er gennem de sidste 3 år det mest sete teater uden for København. Det her er en genial replik. Kolossale kosmiske kræfter! Og minimale rolige forhold. Og det er lidt det er lidt der, hvor vi står, som Fredericia Teater i dag. Jeg skal lige kede jer med nogle grafer ganske kort. De her tal, det er de seneste officielle tal fra Danmarks Statistik, så det er altså helt tilbage til dengang, hvor spillet er landet. Og det, der selvfølgelig er interessant, det er, at når vi kigger på de store producenter i Danmark, så er vi med. Men vi er faktisk ikke en af de store producenter i Danmark. Vi er det, der hedder en egnsteater, og det er det, fordi vi er bosiddende i en mindre provinsby. Og så er det sådan, at man som egnsteater, kan man ikke rigtig springe den ramme, men det viser de her grafer med al tydelighed, at det har vi gjort. Hvis man kigger på den her, jamen så er vi det af alle de her teater, inklusive landsdelsscenerne, som har flest publikummer gennemsnitligt til vores forestillinger. Og vi ligger med et tilsvarende antal forestillinger, som de københavnske teater gør. Endnu sjovere bliver det, når man kigger på den her. Vores tilskud per billet er 81 kroner. Hvis man sammenligner med årsager i den her sæson, vi kigger på, så er det 845 kroner. Det er til at tage følge på, det er en tidsordning i tilskud per publikum. Der er rigtig mange parametre i det, men den eneste rigtige årsag til, at det er sådan, det er geografi, det er fordi, vi er i en provinsby, og nogle andre er velsignet med at være i en større by. Og det kigger vi på lige nu, og jeg kigger på det, og selvfølgelig, at jeg har for nylig været til et møde med Bjarne Hård, som var her i går, og taler netop de her forhold. Det er ikke fordi, jeg mener, at vi skal sætte brød ud af munden på nogen, men der er selvfølgelig en helt oplagt urimelighed i, at det faktum alene, hvor vi er geografisk netop i disse tider, hvor vi taler om udkants Danmark og alt muligt andet, giver det ingen mening, at man ikke har adgang til de adgangsmidler, der er, og det har vi ikke, som det er i dag. Hvad betyder det at have sådan en teater? Fredericia Kommune investerer på det her tidspunkt, hvor de grafer er fra, 7 millioner kroner om året. I dag investerer man 10 millioner kroner om året i at have Fredericia Teater. Det er vi vældig, vældig glade for. Procentuelt er det en stor del af kulturbudgettet i kommunen, som er relativt lille. Vi håber stadigvæk at kunne opnå bedre forudsætninger, fordi at det har vi brug for simpelthen at have en positiv egenkapital for, at vi kan tåle, at gå galt, som vi nogle gange gør med teater og kultur i det hele taget. Men i forbindelse med, at vi lige fra de 7 til de 10 millioner, så bad vi Fredericia Kommune om at lave en undersøgelse, som gik på den afledte økonomi. Hvad betyder det at have sådan en institution? Og Fredericia Kommune har iværksat en undersøgelse af, hvad betyder det økonomisk for byen, at vi har den her institution liggende. Og man nåede frem til, at det betyder en årlig afledt økonomi på 63 millioner kroner for Fredericia Kommune. Den undersøgelse kan man henvende sig til Fredericia Kommune for at få. Vi har ikke noget ved at gøre, heldigvis. Men det er jo fantastisk at kunne sige, og det er fantastisk, at vi sort på hvidt kan dokumentere, at det har en enormt stor, også økonomisk betydning. Udover at vi altså gør et sted mellem 110 og 190.000 mennesker rigtig glade hver eneste år, så betyder det jo også noget for økonomien lokalt i byen. Det er selvfølgelig helt vildt glade for. Alle de her ting, som kører op bag mig lige nu,
det er for ligesom at illustrere, at vi gør alt muligt andet end at producere store forestillinger. Vi producerer også store forestillinger. Vi tager også masser af kunstneriske chancer med det, vi gør. Og er dybt innovativ. Det her er et eksempel på en forestilling, som er udviklet. Det er en historie, som foregår i Fredericia 6. juli, eller faktisk starten dagen efter 6. juli 1848, og er en universel Romeo og Julie-agtig historie, som jeg fandt i en roman fra 1906, som jeg samlede op, der hedder Abraham Fournet, som blev til forestillingen i Sauer. I Sauer har lige haft producentmeeting i London. Den er skrevet af en amerikansk komponist og en dansk manuskriptforfatter, og den er nu på vej til sin workshop i næste workshop i USA. Min forventning er, at den bliver produceret i enten England eller USA inden for de næste 2-3 år. Og det er en af de store ambitioner, vi har, at blive reelle musical eksportører. Det er naturligvis også penge, udover at det er sjovt og meningsfyldt. Det her er en forskning, der hedder Bleeding Love. Bleeding Love havde vi verdenspremiere på i Fredericia sidste år. Den er også tale om, at vores produktion skal produceres videre i udlandet. Og en anden sjov skæbne forestilling, som vi spillede samtidig, er jo lukkeøje i en thriller-gyser-udgave, absolut ikke for børn. Vi søger og afsøger kanterne for, hvad musical kan. Det er en del af det at skabe lys. Vi har på Musical Akademiet var det sådan, at de første år, der var det helt nødvendigt for os at kigge ud i verden. Alle mente i Danmark, at vi skulle ligne dem, skuespillerskolerne mente, at vi skulle ligne dem, konstruktorerne mente, at vi skulle ligne dem. Det er logisk nok, men det gav ingen mening, fordi vi var i gang med at etablere en musicaluddannelse. Så derfor så kiggede jeg ud i verden og tog ud og ud med inspirere og tog de ting med tilbage, så vi kunne bruge og tilpasse den danske forhold. Og netop den tilpasning af de danske forhold har været helt afgørende. Gensplejsningen mellem amerikanernes metode og den danske kritiske tilgang, som vi er rigtig gode til i Danmark, har været en meget, meget stor del af opskriften på vores succes. Og i dag så er det sådan, at vi eksporteres viden den anden vej. Jeg har siddet med i en tænketank i New York City Center omkring udviklingen af uddannelser i New York. Og det føltes ret absurd i starten, hvis du sidder og vejleder amerikanere om musicaluddannelse. Men ikke desto mindre, så er de kommet til os og sagt, I kan noget, som I ikke kan. Hvad er det? Må I ikke få at vide, hvad det er? Så vi er faktisk begyndt at eksportere know-how den anden vej igen. Jeg sidder også i dag i bestyrelsen, vi hedder National Alliance for Musical Theater, som er sammenslutning internationalt af musicaluddannelser med fokus på udvikling af nye forestillinger. Vi har også udviklet teaterkoncerter, så det er ikke fordi, jeg er allergisk over for teaterkoncerter. Jeg synes, det er en fremragende ting, men ikke, at det var oplagt for sin urebrød, men jeg synes, det var meget oplagt for Benjamin Fischer, netop at samle hans fantastiske kompositoriske bidrag i en forestilling, som vi spillede i henholdsvis Fredericia. Den startede faktisk med, at vi spillede på Stærekassen til Bens 85 års fødselsdag, efterfølgende fra resultatet sæsonen efter, og så endelig i Glasset i Tivoli, hvor jeg altid synes, at den har gået hjemme. Den måske også kan se i logoet, som vi fik udviklet til. Den er inspireret stærkt af indgangspartiet til Tivoli. Hvad kan man i øvrigt bruge sådan et teater til? En af de væsentlige ting omkring Fredericia Teater og hele strategien omkring den måde, vi fungerer på, er jo, at vi er i Fredericia. Vi er en del af Fredericia, og de produkter, som vi skaber, bliver made in Fredericia. Kunstnerne flytter til Fredericia fra en stor del af vedkommende, designerne, der opstår et kreativt miljø på meget, meget højt niveau, som måske ellers ikke ville have været. Vi har samlet noget viden og opbygget ekspertviden inden for et område, som er, som er helt unikt og særligt. Og det er selvfølgelig noget, der både skaber stolthed og ændrer på byens DNA, også på den lange bane. Jeg kunne godt tænke mig at slutte af med, at I fortæller, at I skal spille klokken til rammen, så det er reklame i stedet for i dag.
Det er der på jeres efterår, og det er så vores tredje store Disney-forestilling, og øvrigt en af mine personlige favoritter. Det er ikke en forestilling, som mange Disney-forestillinger, der er særlig velegnet til store børn. Det er altså ikke meget, meget velegnet til voksne, og deres store børn. Det er en tragedie i sin natur, det tror jeg, man ved fra en hos klassiker, og det er også en af sin udgave, så det er klart mørkeste og mest dramatiske af de forestillinger, vi har lavet. Det er også den største produktion, hvor jeg ser den udsyn har lavet. Så det er vi glade for. Jeg kan sige, at premieren på Aladdin, på premieredagen, havde solgt 9.000 billetter. Det var der, vi var på det tidspunkt. På nuværende tidspunkt, hvor vi først har premiere i oktober måned, har vi lige rundet præcis det lovende, nemlig 18.000 billetter. Så der sker en hel masse med branding, og tydeligt set også den vej rundt. På et tidspunkt, der havde vi en historie omkring borgmesteret i Fredericia, som er Thomas Banke. Det var også kaldt Banke-sagen, og var en stor sag i Pæl, og gik også nationalt. Lige inden den rullede for alvor, der fik vi borgmesteren til at deltage i sin flashmob. Jeg tænker, at jeg lige, hvis jeg har så tid til det, det har jeg. De sidste 4 minutter her, der kører jeg lige den her flashmob, så I kan se, hvad I taler ellers kan bruges til. Og så vil jeg sige tak for jeres tid, tak for jeres ører, og tak fordi I lader mig komme. Nu kommer lige 4 minutter.